Well, I'm glad we. This is what I wanted. I wanted to go through to the top three. So I'm already happy. Yeah. Happy face. Vi har nået vores mål. Hvor er du dygtig? Nej, Samrud Stejling. Jeg har en russer hele tiden. Hjernedygtig, det er meget sjældent det der. Kæft, hvor er du dygtig. Ja. Der var også soap. Af Dansk Melodi Grand Prix 2012. Med 56 point fra seerne er sang nummer 9.
skal I jo til Aserbajdsjan og repræsentere Danmark, og vi har lovet danskerne, at vi vinder det hele år. Hvad vil I gøre, for at det går i opfyldelse? Altså, jeg gør mit allerbedste, det lover jeg. Altså, jeg tror, det er en sang, der virkelig rammer bredt, og den, den rammer folk i hjertet. Det er det, der skal til. Det er moderne, og vi vinder. Det gør vi. Simula! Switzerland can see me on TV and vote for me. That's the most important.